Hey jo alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag, der er en ny Fortnite-update. Og selvom der kun er ét nyt item i spillet, som er den her Chuck Splash, som er et healing item, så er der alligevel sket en hel masse i dag, for sommeren er på vej, og der begynder at komme sommertema i Fortnite. Der er nogle nye steder rundt omkring på mappet, hvor der er, de har lavet små sådan partier, der er kæmpe store badebolde rundt omkring. Det er meget mystisk det hele. Der kommer også til at være herfede skins. Der er sindssygt mange skins, der er blevet leaget, og altså, V-boxene er ikke safe over sommeren, så meget kan jeg sige. Det er good stuff. Der er noget at se frem til i hvert fald. Men det er simpelthen også noget, vi skal vente en lille smule med, for i dag der skal vi lave noget andet end at spille det normale, for der er nemlig en anden ting, der var sådan en lille smule spændende. Det her game mode, lige her. Og det ser ikke super fedt ud, der er ikke et særligt fedt navn eller noget, men I vil sikkert alle sammen kende det som Prop Hunt. Og jeg troede, det ville være et custom game mode, så man kunne gå hen og spille, og så joinede man det bare, og så var man inde på en server. Men det er jo bare et creative map, så man, ja, der er en kode til eller sådan noget. Jeg skal nok lige kode ned i beskrivelsen, hvis I selv har lyst til at spille det. Men det betyder simpelthen også, at man skal selv joine med sit eget party. Men det værste nu, det er, at alle skal ready up. Og der er én person, som aldrig fatter, hvordan man ready up. Ja, det er noget Noofy Gaming, men ham kan vi heldigvis holde øje med. Jeg mover lige ned, så nu kan de høre jer, så lad mig sige noget dumt. Åh, Noofy, han siger penis. Inden for den første, ja, den er udlagt, den video her. Penis! Ja, men det er godt, Noofy. Åh, okay, jeg har et godt sted. Jeg har et bedre sted. Jeg bliver aldrig fat. Åh, shit, jeg faldt ned. Jeg mener, jeg fuck. Sagi, man kan ikke sige noget. Exposed. Sagi, prøv at se mit namesake. Prøv lige at se mig. Hvor er du hen? Jamen, jeg kan ikke se dig. Der er noget i vejen, som jeg ikke siger højt. Hvad det er. Jeg ved bare, nu fordi han bliver fundet som den allerførste. Jeg kalder den bare. Vent, okay, de er allerede ude at finde. Nej. Jo, 69 IQ, han er fucked. Ja, præcis. Det er decideret, han er blevet boogiebobbet 3 gange. Men ham, der prøver at skyde ham, er også blevet boogiebobbet. Ja, han død. Så er det det, Nufi. Du var ikke den første, der døde. Men vi skal jo finde nogle coins. Nå, det er rigtigt, vi skal ikke engang blive siddende jo. Jeg kan se dig. Er du, hvad jeg tror, du er? Ja, det tror jeg. Nej, det er jeg ikke. Okay, fint nok. Fordi så tænkte jeg lige, det er fandme flot gjort. Så stor en dreng er jeg heller ikke. Nu er jeg den heldigste dreng i hele verden. Nej, jeg er den godeste dreng. Jeg er den heldigste dreng i hele verden. Drenge! Jeg fik en coin! Shit, men der sad en dernede, det havde jeg ikke at se. Okay, nu er jeg død. What? Okay, nej! Wow, han danser på dig nu. Det er cirka fedt, det der. Wow, toxic behavior. Toxic. Okay, det der, det er jo kæmpe OP-spot, du har der. Nej! Jeg skal bare have den der. Hvad sker der med coinsene? Jamen, det er det, man skal samle. Det er hold, der samler flest coins, vinder. Vi skifter lige om lidt. Men så spawner jeg, så sætter jeg mig bare oven i en coin, sådan så når de spawner, så får jeg dem. Okay, det er noget rigtig lort! Det er noget rigtig lort! Det ser fedt ud, når man bliver lille. Det er noget decideret lort. Okay, men det er et fedt sted at gemme sig, det der. Hvordan er det, du leder af trappen? Ja, det siger du jo. Hoi. So sneaky! Så bliver man booket, mand. Der bliver bare booket rundt omkring. Okay, det der sted, du sidder, det er jo meget OP. Du kan være alt der, der er jo ikke noget. Ja, men problemet er, jeg skal jo også hente nogle coins. Og så skal jeg hele vejen op og hente coins og sådan noget, og det er jo ikke fedt. Hvem er i live? Kan vi se, hvem der er i live? Ja, jeg tror, vi skal tabe, eller kan vi så ikke? Ja, okay, så Solax, han carrier holdet, sådan! 3 coins, sådan! På okay, kan du gemme det i trappen? What the fuck? What the fuck is going on? Nej, han sidder fast på mig. Det var self-diversing. Nej. Jamen, der var en vinkel hos mig, hvor det virkede som om, at du sådan var inde i trappen. Ja. Hvorfor er der en, der døde? Men det er også irriterende, at du siger, sætter fast på trappen. Du er med på dem der finder de sidder og lytter med. Jeg havde glemt det, du exposer mig! Kunne vi lige ene, hvad man havde holdet? Dig, der gør også noget af det her. Det var fællesdans. Okay, hvor fair nok. Teambuilding. Ikke. Hallo. Det er bimse. Jo, jeg så det. Nej, det bimse, se det mig. Ja, det er mig med nej, Galaxy. Nej, nej, nå, okay, nej. Se mig. Ja. Hallo. Det er optaget typ. Okay, kan vi have en? Der er en, der griefer. Jeg fik allerede den første. Sådan. Jeg har fået lige akkurat 0. Okay, jeg bugger bomber, så sparer alt andet. Jeg fik en til den til. Så der er en, der er skrald. Jeg kan se en her. Jeg kan se en her, men jeg kan ikke ramme midt, ikke hvad jeg skal sigte efter. Ja, jeg carrier hold. Jeg HS'er en spand lige om lidt, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor mange skud var med. Han gemmer sig under noget, det er ikke fedt.
Der er en heroppe. Der er en hernede. Der er en der boogie bomber holdet. Hjælp mig lige med at nakke ham her. Og jeg fik ham. Boogie bomber han mig lige igen. Seriøst, hvem er du? Hvem er du? Hvad er dit navn? Hvem er du? Nu er det pigen, din lille skamer. Men altså. Der er så nogen her, der er bedre til at gemme på end vi var. Ja, hvor mange coins har de? De har ét point. Ét sølle point. Det var ikke mig, men kæmpe clutch. Victory Royale. Skal vi lige kigge på... Wait, what? Okay, du slayer jo. Så skal vi kigge på scoreboarden. Saki, på lige komme med... indenfor. Jeg kan se dig, yes. Godt, kom. Hmm? Kan du se her? Se her. Nej, vent, hvad? Jo, okay. Nej, kan man det der? Det var en, som havde det samme idé som mig. Men hvordan når sådan der? Måske lige den rigtige vinkel. Okay, det er jo snyd der. Det er jo bare snyd. Okay, det er der nu, I har tabt det andet hold. Vi kan lave en penis, hvis det er, vi lige har. Er coinsene spawnet endnu? Jeg kan ikke se nogen endnu. De plejer at være sådan rimelig tydelige. Jeg tror også, de er i samme spot alle sammen. Ja, jeg kan se nogen nu. Så er det bare 100% det, jeg går efter. Ja, så må vi bare se, om de sidder og forsvarer dem, eller hvad det er, de gør, deres taktik er. Jamen, det gør de ikke. De er pisse dårlige. Oh, det er bare ikke med vilje. Bare rolig, Pimsi. Jeg er Gucci. Det skal du slet ikke tænke på, det der. Er det dig, der løber det? Er det nej. Der er en pumpe, der spotter mig. Jeg skal bare hen og have den coin her. Oh, shit. Heat, mate. Hvor mange coins er I? Oh, du havde også set det. Det er kæmpe Inas. Han rammer ikke. Nu kan han ramme. Nu vi. Hvorfor er der ikke nogen coin til? Men Sager, jo større man er, jo mere liv. Okay, nu fik jeg ikke blive spottet. Jo større man er, jo mere liv har man. Ja, men altså, det er fordi man er så lille der. Jeg overvejer at tage bussen, der står den. Bare tænk. Kan blive en vejen egentlig? Det kan. What the fuck, den skal... Oh shit. Oh shit. Oi. Du snyder ikke, Mr. Tomato okay. Man. Ole carrier dem. Six. Ja, men Sejleren han carrier også. Let's go to them. For helvede da. Kan vi ikke have en safe zone herovre? Alle der boogiebomber mig bliver bandet. Den til boogiebomber dig, man ved det. Ja. Vi skal ikke bruge vores boogiebomstreng, de altså, det er det bedste våben vi har. Det er 100%. I thrower? Okay, hvem er det? Nej, det er mulepin igen, man ved det bare. Ja, det er samme skil. Kæmpe thrower. Jeg ved ikke, hvem fisken er, men fisken er en thrower. Fisken gør sig dårlig med vilje. Jeg skal lade dig skille på det, sikkert. Nej, fordi det er fisken, som fører for os. Jamen, han skal lade være med at boogie på mig, Elton! Ja, du er på samme måde, stop med at boogie på mig! Fuck! Vi bliver boogie på mig på præcis samme tid. Vi skal bare alle sammen være samme skin, så der er ikke noget. Wow. Der er ikke nogen, der spotter mit. Jo, der er en, der har brugt vores strategi! Nej, han tager coinen. Jeg kan jo ikke ramme ham. Han er så lille. Han er et HP til gengæld. Hallo, Pimse, kan vi bande ham her? Han går i røven af mig hele tiden. Ja, hvordan er det nu? Vent, vi? Victory! Jeg gjorde intet det her. Jo, jeg fik 2 kills. Okay, Ole carried både i score og i kills. Ja, men Sodax og Sejleren, ikke? Altså, de har altså også nogle stærke skuldre. Vi bliver brød, boys. Nej, final score der. Bimse har 0. Okay, Ole outfrager alle sammen. Han er utilfreds med holdet, tror jeg. Ja, vi kan lige gøre sådan her. Ole, hvad har du at sige til dit hold? Fucking lort, mand. Perfekt post-match interview. Nej, okay. Vi er mod både Ole, Sejleren og Solax. Den er tabt. Åh, der lå en gade eller en port. En port? De bruger vores bus-strat. Hold kæft, der er meget liv. Hvem er bussen? Dans for mig. Beach. Dans for mig. Okay, hvem er det, der gør det der? Jeg fik Solax. Der er en, der står fløjt af mig. Jeg synes, det er tøjligt. Jeg nakker deres carry. Der er en herinde et eller andet sted. Der. Spotted. Enemy spotted. Han tager coin, mens han er boogiebombet. Hvordan kan han? Han død. Det kan være, der er en, der sidder i trappen, Nufi. Bruger din svært. Det er din bil! What the fuck? Det er godt gemt. Ej, det kan ikke have været. Jeg kan ret godt gemt alligevel. Det kan han ikke have været hele tiden. Prøv at se en carry. Bimse på ja, toppen. Prøv at se en carry. Vi er Nufi i bunden. To assist. Nu skal jeg lige vise stratten. Jamen, de har set det. De løber over der. Jo, vi bliver fucked. Saki? De fatter noget på den her. Det er forfærdeligt, det her. Nej. Det er overhovedet ikke, hvad du tror, det er. Okay, godt så. Så kom her.
Godt så. Godt så. Op her. Jeg aner ikke, hvor du er. Kom herud. Kom ud. Ja, men kæresten når der. Ja, op her. Oh my. Bimse, vi choker. Bimse, vi choker. Og så, ja, sådan her. Godt, her, kom. Herom. Nej, vi choker. Vi choker, vi choker, vi choker. Den er choket. Det kan være lige meget. Det er abort, abort. Bimse, så kramme vi vejen af den. Bimse, du afslører os også rimelig meget. Hun står og kigger på os. Så kigger hun væk, så hopper du. Nej, hvordan bliver jeg spottet der? Der er en, der hører efter dingsene, jeg kan ikke lide det. Oh shit. Så rammer, så gør det, jeg tager din coin mere. Okay, hvor? Igen! Jeg kan ikke løbe til andre! Okay, jeg er den eneste, der får coins for holdet. Okay, vi prøver. Han vælger for 1000. Made it go, Paul! Ja, bare op og have nogle coins. For tanken. Satan. No! Prøv lige at se et hard carry for et andet hold af, altså. Men Ole var lort. Kills. Ole han er faktisk lort. Og Sejleren var lort. Ja, kan vi lige... hvad har du at sige til det der, Ole, at du bliver carried? Altså, se lige, hvor mange coins fik jeg, og hvor mange coins fik I. Ja, han er myldet. Vent, kan man smadre det her? Okay, det er OP at gemme sig herinde, så jo. Det siger du. Ja, det siger jeg. Oj. Simpelthen, om det er en flaske, den sidder og bevæger sig. Er det en teamspiller, der? Nej, der er en, der løber rundt med skin. Jeg kan ikke høre nogen fucking pings, fordi at de her, de bliver med boogiebomber. Nej, jeg fik Sejler til at skyde sig selv. Det er unlucky. Det er uheldigt. Det vil jeg da være ærlig omkring, men den er farlig, sådan en boo der. Ja, hvordan føles det, Mullepin? Hvordan føles det, hva'? 10 boogiebombs lige i hovedet. Jeg har fundet en plante. Men der er et bord inde i huset. Ja, det får ikke lov til at komme igen. Ikke igen. Not again. Kan de godt hoppe ud af vinduer og sådan noget, fordi der er tæt bort lille? Jeg tror, der er en oppe på det værelse her. Ham på det værelse her? Ham på det værelse, det er. Nej, det tror jeg ikke igen. Jeg tror, man er sammen... Nej, det ved jeg faktisk ikke. Jamen, nej, man kan også gå bag planterne og sådan noget, ja. Når man er... Ja, jeg tror ikke, det er. Spotted. Det er overhovedet ikke. Ah, don't know. Nej! Hvad er du med foran dig? Ja. Jeg stod lige ved siden af. Okay, prøv at kigge på carry. Jamen, prøv at kigge på toppen her. Saki LP på toppen. Saki på toppen. Du har også en assist i at dræbe sig selv. Signeren nakker sig selv. Ja, mig og Mule har taktikken. Okay, vent lige. Det her det er idiotisk, men jeg prøver alligevel. Men er du hvad jeg tror du er? Ja, selvfølgelig er det. Du kan godt se alle coinsene, ikke? Jo, men det er bare lige med at finde timingen. Ja. Bimse, hvordan skaffer jeg den derinde? Jamen, det er det. Så, det kommer bare ikke til at ske. Bimse, I'm on the run. der er no way, jeg kommer derhen, jo. Du venter. Du har ikke så meget liv, men så sidste år det var. Jeg fik 3. Nej, jeg fik 4, tror jeg. Jeg fik 4. det er mit moment til at shine det her. Nej. Der ser de mig ikke. Fuck. Ender der om til bussen. Tag den der kring. Saki, det var fuldt toklæde i... Yes! Login ting. Vi er mod Noften. Det bliver nok det nemmeste, det her. Ja, og han har mullepin, så han kommer til at blive boogiebombet hele tiden. Vi er i gang. Men jeg ved, hvor nu vi sidder. Okay, jeg er ked af, at jeg lige må boogiebombe holdet her, men... Oh god, den skulle jo have røget lidt længere. Jeg tror, han sidder inde i den. Det her gør han ikke. Nå, det gør han ikke. Hvem er det, der prøver at tage den coin af? Der er en af verdens mindste ting her. Hvad fanden er det her? Kan man være mindre end et æble? Ja, og det her, det er endnu sværere at ramme. Hånd der, det er Solax. Han har fundet sådan en lille... Altså, det ligner noget tyggegummipakke eller sådan et eller andet. Er han eneste, der er tilbage? Nej, der er 3 mennesker i livet. Nej! Kæt fuck. Hvad gemte du dig som? Et æble. Jeg skulle være tryhard. Wow. Jeg ser ham. Ej. Hvorhen? Nå, nice. Okay, en tilbage. Det er bare en, der sidder stille, og jeg har ikke nogen boogiebombs. Det er faktisk en, der sidder stille. Det er faktisk et bæsen af en spiller. Men 0 coins, du skal have coins! Så hvor i hugget sidder er du? Okay, lad os lige vente på bippet. Vil du vinde, eller vil du vinde? Fuck hell, man. Så er han død igen. Det er uheldigt. Skyd ham. Nå, han var helt af vores spawn. Yep. Ja. Der får man ikke nogen coins, mate. Og det var 0 coins. Er du klar? Nej. Der er pømpen til hele det her hold. Jamen, prøv at se, hvor lort det er. Jo, det går altså, ikke. Jeg skal skyde mig selv. Jeg kan ikke få lov, fordi de bukker på mig.
Ole, brug SMG'en. Det er præcis, Ole. Oh shit. Ja, den er vundet, den her. Det er lige meget, hvad der sker, den er vundet. Der er en der. Jeg har allerede fået 2 coins for holdet. Sådan. Tre coins for holdet. Nej, hvor er det dumt, det her. Nej, hvor er det dumt, shit. Er det dig, der bare bliver ved med at skifte til at være et eller andet? Nej, jeg får alle coinsene. Det er en, der bugger. Er det dig, Bimse, der bugger? Bimse, er det dig, der bugger? Du er bare sådan noget røg. Har du lige været op på, hvad hedder det, på den der bussen der? Nej. Nå, okay. Okay, jeg er en sneaky boy i den her runde. Altså, jeg løber boogiebomber med nogle biler lige nu. Jamen, jeg tror seriøst ikke, man kan ramme dig. Jeg tror lidt... Men man kan ikke se dig. Du er bare røg. Ja, yeah, det er lækkert. Jeg får alle coinsene. Hvad er det, du gemmer dig som? Nej, okay, du er usynlig. What the fuck? Seems OP. Hvad er det, du har valgt? Nej! Nej! Hvor er det fedt, det der foregår, dig han døde. Det er bare fordi, de ikke kan ramme mig. Jamen, du var usynlig alligevel. Jeg er stadig i live. Jeg er lige blevet ramt. Ej. Jeg er usynlig, siger jeg til dig. Nå, hvem var det for vores hold, der var oppe på taget? Det var mig. Okay, det var fedt sted. Nej, jeg sad ikke dig. Der var en, der var sådan en kæmpe stor tagting. Er der overhovedet flere coins? Jeg undrer ikke se nogen, men der må være nogen et eller andet sted. Okay, jeg har altså bare været en sneaky bastard her i det her game. Bastard. Nu bliver jeg måske... Det er bare det, du har gemt dig som. Ja, det var aldrig godt at vide. Nej, men altså, jeg kunne ikke se det, så jeg kan ikke vide det. Nej, præcis. Og ellers så begynder alle bare at gøre fuck. Det. Fuck. Jeg vil også se, hvordan man kunne blive til den her tagting. Du kender ikke taktikken, ikke? Jeg kender ikke nogen taktik. Vi tager den usynlige ting. Det er taktikken. Okay, det virker snyd. Er der nogen af jer, der ved, hvad det var en tro? Fordi så, altså, bug abuse folk fra mit hold. I giver den bare gas. Der er en, der danser der. Oh, shit. Mulepigen. Ses, hej. Nej, jeg er blevet spottet. Nej, jeg er ikke blevet spottet. Der er en, der sidder og fløjter helt. Er der en, der beder mig et eller andet sted? Oh shit, jeg er spottet. Jeg er spottet. Den pinke flamingo. Fuck. Igen, samme person er det også. Jeg vil bare have den coin. Giv mig den. Ej, jeg blev greedy. Okay, det er altså også... Det er noget af et spot, der sidder fløjt der. Altså... Ja... Okay. Later, mate. Det var bare en person, der ikke havde nogen coins. Okay, så Ole. Så... Jeg kan mærke din smerte lige nu. Så kører jeg. Jeg ved, hvor der er folk. Men jeg kan ikke andet end blive booket på med det hjemme, jeg åbenbart. Mig var sjældent. Fix med boogie bomb, så jeg kan få lov til at skyde dem her. Lad nu være med. Oh my god. Skyd nu de buske her. Nej, løb. Jeg tænker. Kom nu. Så jeg tænker alle boogie bombs fra jer, det er helt sikkert. Er vi med en boost? Ja, og jeg... Men hvem er det, der er en vine? Det er fucking smart. Ja, men er det det, Bimse? Ja, på, det er ikke mig, der er vejen. Jeg er noget, der er nagt dig. Du skyndte dig lige skifte ind til en vejen. Jeg var der en kæmpe busk, og midt i det hele. Jeg lavede blæ i buksen, mand. Hvem er det, der står fløjt af mig? Det er TTV King Kroll. Eller andet. Det er personen, der er boogie på noget deres vand. No. Victory! Kæft et comeback. Så lad os lige tage et ekstra lol game. Vi er fuld bus. Vores hold er fuld bus, så vi har vores Steven. Hold er også fuld bus. Så er det bare fuld bus mod fuld bus. Hvem er de bedste busser? Nej, vi er sammen. Nå. Det er Nufi, mig, Solax, Saki, Steven og 69. Okay, super. Kæft et bus. Klip, mand. Okay, I andre, I skal også alle sammen være en bus. Er det den eneste runde, hvor jeg ikke bliver boogiebommet? Ja. Jeg overvejer... Ja, det er ikke, når du siger okay, det. Okay, nevermind. Det er jo bare dumt. Det er altså, det er mindre end 69 IQ, det der. Ej, det er alt for easy, hvis de alle sammen er busser, jo.
Fordi der går lang tid inden coinsen spawner ind. Så må de gemme sig under noget bedre. Fucking pussy, det blommer så bedre der. Oh, oh fuck, okay, den er også god den der. Hvorfor er du ikke død? Du gik op på taget. Nå. Jeg har bare skudt dem så mange gange. Det var den jeg så før. Den er altså god. Jeg tror sgu også lige, jeg laver en cheater lige den næste gang. Fordi det der boost der, det dur ikke. Det er også det er et godt tidspunkt, vi ender renerne på, når det er os. Det er så vores fordel. Jeg kan lide det her. Ja, men så må de jo sige noget imod det. Ja. Er der hvorfor? Nogen, der har noget imod det? Åben munden. Nogen, der protesterer. Nej, det var der ikke. Super. Jeg har fucking meget imod det. Hvorfor har du adgang til det? Exposed. Okay, der er nogen, der boogiebomber bussen. Det kommer der bare en flamingo. Hvem skal prøve at kigge? Prøv at se mig. Altså, vi skal bare sørge for at bare få to coins, så har vi vundet. Hvad var det der? Wait, der var en, der gik med en normal skin. Det er også fucking smart. Det er ikke fucking smart, det er ikke fucking smart. Ja, jeg er spotted. Ja, jeg er spotted. Jeg bevæger en eller anden væk. Jeg fik en coin. Jeg tænker. Nej. Det er det for sindssygt. Ej, er du den der? Må lige hop. Wait. Nej, nu er vi nu fuck. Nu er vi ude at finde coins. Du kan godt ud at tage. Prøv at høre, der var en, der stod og skød på mig før. Han husk den bagved, så han skød bare igennem benene på. Er Pins den eneste tilbage? Nej, der er to. Jeg kan bare ikke spække den anden. Altså, kan I se min mål der? Jeg vil sige, den er på grænsen til... Okay, well, du er fucked. Der skal tankes! Du er fucked. Der skal tankes! Det er ikke nok tank, det der. Jo, det er. Nej. Der skal tankes! Fuck, jeg holdt i lang tid med den der. Det var seriøst en, der gik igennem benene på mig også. Tunnel! Det er altså, det er godt game mode der.